Hej og velkommen til en kort lille Krudtkassen video. Jeg kom stik imod, hvad jeg egentlig havde lovet mig selv til at køre lidt ud af og købe et par raketter. Jeg har ikke brugt særlig mange penge, men jeg ved ikke, om der er nogen, der kan huske fra den første video, jeg lavede i år, hvor jeg havde været i VVS-eksperten, hvor jeg fortalte, at jeg ville have haft nogle salutraketter, som de desværre ikke havde nogen af, fordi den container, de kom i, var der gået hul i et eller andet sted, så der var kommet vand i containeren, hvilket resulterede i, at de var nødt til at kassere hele containeren. Jeg har så været ude forbi tidligere, eller igen, senere her i løbet af weekenden, der havde de stadig ikke fået dem. Så var jeg så i fredags, der var jeg til demo ved byens bedste knald her i Vejle, som sælger Royal Firework. Og så de havde nogle salutraketter, nogle Royal Classic salutraketter. Så tænkte jeg, så køber jeg nogle af dem. Jeg havde så ikke lige kontanter med, de tog ikke det kort, jeg har. Så det blev ikke til noget. Men i dag har jeg så lige været stadig ude igen. Snakkede med min lillebror. Han har været i Esbjerg. Der havde VVS-eksperten helt lukket. Han har så været inde forbi, hvor de også solgte Royal Firework der, og har købt 2 pakker af deres salutraketter. Så tænkte jeg, nej fandme nej. Så skulle jeg også have nogle. Og så tænkte jeg, så kan jeg lige så godt kunne ud lige tjekke VVS-eksperten sidste gang. Og de havde sgu fået den. Og egentlig så havde vi spillet i, det var nok omtrent den samme raket. Så der var nok ikke en stor forskel. Men der er bare stor forskel. Den første her, som er en Royal Classic salutraket, er dem fra selvfølgelig Royal Fireworks-serien. Og der er 9 gram krudt nem i den. Og den er ikke ret meget større end en faldskærmsraket. Det er ikke nogen særlig stor raket. Og så har jeg dem herovre, som er, man kan se i forhold til den anden, en hel del større faktisk. Det er så dem fra VVS-eksperten. En raket, som de skriver her, raket med 110-115 dB eksplosionslydeffekt. Og der er 30 gram nem i, det vil sige, der er over 3 gange så meget krudt i den, som der er i den anden. Prismæssigt er der også en lille forskel. 6 af de små her koster 59, hvor de store er 6 for 95. Så jeg er lidt spændt på at se, hvor stort forskel der er på de to. Der burde være en relativt god forskel at høre, når man skyder dem af. Der er ikke nogen af dem her, hvor der vil være noget særligt at kigge på, da det er en decideret salutraket, principielt et kanonslag på en pind. Men der er nok et eller andet lille glimt, eller en lille nidre knas et eller andet, for det skal der være, når vi nu er i Danmark. Så det bliver mit sidste indkøb. Det er jo lige nogle små salutraketter her, som jeg glæder mig lidt til at prøve. Tak fordi I så med.